Så er vi tilbage, og i dag skal jeg vise jer en lille haul, der består af 2 ting. Den ene ting, den er sådan virkelig vild. Ja, så vil jeg lige vise jer det her. Så lad os bare komme i gang. Vi starter med den lille ting, og den lille ting, det er det her fra Squishdelish Shave Free. Ja, og så har jeg fået den her val med overskæg, der er mega sød. Og så har den lejeseng med Squishdelish der. Men den her er airy, som hvis I kunne høre det. Og så er den soft og slow rising. Og så er den også rigtig sådan squishy sådan. Så ja. Og det næste, og det sindssyge, det er Squishdelish, eller det er den her Squishdelish Unicorn Jumbo Big, eller Gigant. Det er helt sindssygt. Det er fordi, jeg ser sådan engelsk YouTube-videoer, hvor at alle det der sådan soft and slow og alt muligt er i England, og der har det også været det her, og sådan kommer det til Danmark. Og jeg tænkte bare, at det her kommer ikke til Danmark, fordi det er så stort. Men det kom til Danmark, og ja, det koster 200 kroner. Det var allerede ved at blive udsolgt, da jeg købte det, så ja. Men det er i hvert fald den her unicorn, og her er dem her, man kan få. Sådan der er en panda, et dogndyr, ja, en robot af en art, og en fugl, og et hamster, og så den, jeg har, en unicorn. Og sådan her ser indpakningen egentlig bare ud, og så, altså, den er mega stor og mega sød. Okay. Så jeg vil lige squish den for jer. Den er sådan mega stor, men den er ikke sådan soft, men det er også svært for dem, der laver det her, at lave den her soft, den her Squishdelish, fordi at den store squishy er ret svært. Og den har også et lejlighed var Squishdelish, men den her er bare mega stor og squish, og så er den bare så sød med de her sådan øjne og unicornhorn. Jeg er helt vild med den. Og den er bare så sød. Så den er jeg mega glad for. Altså sådan helt vildt. Jeg tror, det er lige nu min yndlings squishy. Fordi det er også den nyeste, jeg har fået, så ja. Men den her, den er bare, synes jeg er så sød, så den er jeg glad for. Men det var i hvert fald alt for den her video. Jeg ved godt, den blev lidt kort, men jeg skulle bare vise jer den her. Og så håber jeg, at vi ses igen. Og husk at abonnere og subscribe. Abonner på min kanal, og husk at like, og så håber jeg, at vi ses igen. Hej!